Ja, som vi aftalte i sidste uge, så er vi jo nu i det første trin i at blive inviteret ind i hinandens verden. Så det vil sige, Michael, nu bliver du taget med ind i Christians verden, hvor du skal huske på, at han har en rigtig stor kapacitet. Han ved rigtig meget og er rigtig passioneret omkring det her. Så du skal huske at høre efter og tænke over, hvad det er for et sted, jeg er kommet til nu. Både fysisk, men også mentalt. Vi tænker over det også. Whatever. For now should all stay. Hvorfor er han så? Så der, vi kan. Er det bare det, jeg skal, man? Det er bare det. Jab højre, hook højre. Så rutter du, og hook og en højre. Jeg skulle nyde Jack Paul, man! Eller ham der, Ali Mohammed, hvad nu hedder, man? Kom nu, koncentrer. Ja, jeg er også koncentreret, man. Lad bare mig væk. Hvad fanden var det, der for noget, man? Hvad fanden var det, der for noget, man? Han gør bare det, han skal. Du skal rulle. Den og højre. Okay, vil du se en combo? Vil du se en combo? Skal jeg få fucking box, man? Skal jeg få fucking box, man? Hvordan er det for en combo, man? Ej, fuck! Hvordan er det for en combo? Hvordan er det for en combo, man? Han gør sgu da bare det, han skal. Han gør en fucking lortet job, man. Fucking fuckboy, man. Kæft, hvor gammel er du, man? Hvor fucking gammel er du, man? Hold din fucking kæft, man. Du kunne sgu selv holde. Hold kæft, man. Nej, du kan holde. Hold kæft, man. Fuck you, fuck boy, man. That's a job on, man. Ja, altså det synes jeg var interessant, men og hvis vi lige skal wrap up, så synes jeg, du var rigtig dygtig til at få sagt fra der og få givet dine tanker til kende. Skal vi have ham der et smut på skadestuen?